Så put. Jeg sidder og spiller WoW, men okay. Skider. Svampe, fungi, er en stor gruppe af organismer, der både har træk fælles med dyr og planter. Man har samlet et selvstændigt rige. Blandt de 110.000 cheeseburger kendte af arter. Er mange vigtige nedbrydere af dødt organisk materiale. Andre er parasitter, der lever af levende planter og dyr, eller lever i symbiose med planter ved hjælp af de såkaldte mykorrhizer. Det ved du godt, hvad jeg prøver. Svampe er desuden kendt for undertiden at indeholde giftige og psykedeliske stoffer. Fuck yeah, boy! Som det er. Selvom svampe er meget almindelige over hele verden, lægges der ikke meget mærke til dem, fordi mange er mikroskopiske og lever i skjult for eksempel i jorden, på dødt organisk materiale, eller som en del af en symbiose med planter, dyr eller andre svampe. Wow, self-supply. Nogle arter af svampe bemærkes, når de har formler og danner sig i former af fugtlemmer, for eksempel paddehatte. Eller en skimmelmuksvampe dækker en overflade og spreder deres sporesvampe er længere blevet anvendt til mange forskellige mål, for eksempel en direkte kilde til mad, champignoner og tøfler. Som hævemidler til brød eller som gæringsmiddel i forskellige fødevarer som øl og forsvin siden 1940'erne er svampe blevet anvendt i produkterne af antibiotika og senere også en produktcenter i enzymer i industrien, for eksempel til anvendelse i vaskemidler. Svampe anvendes også som biologisk pesticider imod ukrudt, plantesygdomme og skadesvoldende insekter. Nogle svampe kan have negative betydning ved nedbrydning af materiale af bygninger, eller ved at være årsag til sygdomme blandt mennesker og husdyr. For eksempel gærsvampesygdommen, taberafgrøder som følger svampesygdom. Det er noget sønderjysk nu, eller? Ja, men jeg spørger, altså, hvis det virker, så virker det. Wow, den spiller stadig damme, du kunne sige så, okay. Eller råd kan have stor indflydelse på den lokale fødevareforsyning eller økonomi. En disciplin af biologien, der beskæftiger sig med svampe, kaldes mykologi. Mykologi blev tidligere betragtet som en gren af botanik, fordi svampe henregnes til planteriket. Inden for den nye biologiske taxonomi beregnes svampe nu et selvstændigt rige, blandt 6-7 andre riger. Fordi blandt andet teknisk undersøgelse har vist, at svampe er nærmere beslægtige med dyr end med planter, og hvor man betegner et områdes plante som flora og dyreliv som fauna, goddag, Mikkel, betegnes et vist område svambeliv som funga. Den spiller stadig. Godt. Svampe har været kendt af mennesker som spiselige i tusinder år, blandt andet Kina. I antikkens Rom kendte man ligeledes både spiselige og giftige svampe, og man troede på den tid, at de var udvækstede fra fugtig jord. Først i 1710 opdagede italieneren Pier Antonio Miguel Elisabeth Forsticiot, at svampe formerer sig ved sporer, og han beskrev en lang række æter til dog hollænderen Christian Henrik Persson, tal til tal, og svenskerne Elisa Freis, der regnes med mykologiens grundlæggere. Traditionelt var svampene inddelt i 4 grupper: sexsvampe, basidisvampe, kublingssvampe og imperfekte svampe. Til midten af 1900-tallet blev svampene regnet til planteriket og ofte kaldt kryptogamer. Så det du spørger mig om, det er, om vi skal spise nogle svampe. I wanna get fucking high, bro. Okay, nu er Emilie tilbage. Vil du høre symbiosen i stedet, eller fortsætte med svampe? Altså, jeg overvejer lidt at høre Netflix. Jeg kan også læse højt for psykedeliske stoffer, hvis det skulle være. Det lyder... Vi er i gang. Besikkelsen biopsykedeliske stoffer bruges som gruppe psykoaktive eller såkaldt bevidsthedsudvidende stoffer, som indeholder f.eks. LSD, psilocybin og mescalin fra Picot-kaktusen, 2CB, LSA og DMT. De fleste psykedeliske stoffer er enten typer terraminer eller fentatylaminer.
små. Psykoaktiv stof. Et psykoaktivt stof er et stof, der pågiver ens adfærd og væremåde. Alkohol er for eksempel et psykoaktivt stof. Narkotium betyder bedøvende stof. Udtrykket narkotium anvendes i bred forstand som stoffer, som har virkning på centralnervesystemet. Det er hovedsageligt stoffer, som ændrer stemningslæget, tankevirksomheden og følelserne. Når formen narkotika bruges i flæng, henvises ofte til euforiserende stoffer, der også bare kaldes for stoffer. Narkotika inddeles populært i psykedeliske stoffer som LSD og meskalin, hallucinogener, euforiserende stoffer såsom kokain, bedøvende stoffer som morfin og heroin, samt centralstimulerende stoffer som amfetamin og designerdrugs som ecstasy. Stofferne er ofte potentiale til at fremkalde psykisk eller fysisk afhængighed. Visse stoffer medfører tolerance, som betyder, at der kræves større og større dosis for at fremkalde samme virkning. Det er blandt andet tilfældet ved alkohol. Lad os lige gå ind og krydse. Desomorfin. Dihydroxymorfin er et opioid opfundet i 1932 i USA, som er derivat af morfin, hvor i 6 hydroxylgruppen er fjernet, og 7,6 dobbeltbindinger er reduceret. Det er afsløret med den smertestillende virkning, og det er omkring 9-6-10 omkring kraftigere end morfin. Desomorfin anvendes ikke i klinisk i Danmark.